Allerede fra fødslen fik jeg en hård start. Jeg blev smidt ned af træet og landte hårdt nede på jorden. Alle de andre træer omkring mig var store, flotte og fyldige, ligesom et grantræ skulle være. Jeg tænkte, at jeg nok skulle blive sådan, når jeg blev stor, fordi jeg havde da min tvivl. Jeg var usædvanlig grim, da jeg var lille. Jeg var hverken flot eller fyldig, som et grantræ skulle være. Med tiden troede jeg, det blev bedre, men tværtimod, det ville blive bare grimmere. Men lige pludselig skete der noget. Jeg blev flot og rigtig pæn form. Jeg var dog ikke fyldig, men det tænkte jeg bare ville komme med tiden. Alle de andre grantræer stod så flotte. Så flotte med deres grene, og så flotte med deres store højder. Min mor var også et særdeles flot grantræ, og jeg tænkte, det lå til familien. Jeg skulle nok blive sådan et grantræ en dag. Men lige pludselig, så begynder der at hugge noget nede ved min stamme. Det gør usædvanligt ondt, og før jeg ved af det, hænger jeg bag ved et eller andet. Ting, som kører usædvanligt stærkt. Det slæber mig ud af skoven. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg ved ikke noget. Min verden står stille. Det eneste, jeg tænker på, det er min familie, min mor. Hvor skal jeg hen? Hvad vil de gøre med mig? Jeg ved ikke, hvad jeg skal tænke. Mit hjerte hamrer så hurtigt, og før jeg ved af det, så lukker det ned. Jeg vågner op et sted, der er varmt. Jeg bliver pyntet med en kæde med lys på. Jeg føler mig faktisk smuk. Jeg føler, at det her er min plads. Jeg føler mig stor blandt det lille selskab, jeg er blevet sat i. Jeg føler, det er her, jeg hører til. Jeg har det godt. Nej, faktisk, så har jeg det fantastisk, ligesom et grantræ burde have det til jul.